Ja, goddag, og velkommen. Ja. Ja, kan du sige noget, altså, lille... jeg hedder... Jeg hedder Niels Fingerlystig, og det er... Hans Håndhold. Ja. Ja. Ja, det er dejligt. Og ja, vi har præpareret et lille stykke mundgodt, eller... hvad så hvis vi venter at sige øregodt til jer? Det er dig. Ja. Ja. Jamen, Niels, har du noget, du vil tilføje? Ja, og endnu en gang skal I lægge mærke til, at det er alle tangenterne, der bliver brugt i denne. Ja, og I skal huske at subscribe. Ja. Det ved jeg, derop. Derop foran videoen, der skal I subscribe. Ja, derop. Det er fordi, det er det nye YouTube. Det er det nye, ej, det er sutter. Det er noget lort, er det. Jamen, I skal også ind på hjemmesiden, den linker vi i description. Det er Fingerlystig. Nej, fanden er det. Nå ja, det er den der med... Den er på internet. Nej, det er jeg tror, det er den der med Emil. Den med Emil, ja. Emil. Den med Emil. Nå, ja, det er den. Det er vores... Og skal I huske at lægge .de bagpå? Ja, ja, det er der ikke. Vi har ikke brugt det andet. Jamen, så tror jeg bare, vi vil... Gå i gang med det hele... Det var ikke lige mening, det der, men det hele det virker godt. Yes! Og ja, og to, og tre, og fire. Vi vil prøve en ny approach og gøre noget, vi slet ikke havde gjort før. Aldrig nogensinde, nej. Nej. Så ja, jeg håber, I kan lide det. I skal stadigvæk huske på, at... subscribe. I skal subscribe. Der er visse ting. Nej, som det der, det skal være nu. Det er slet ikke selv noget. Jeg ved lige så gammel, du ikke. Men det skal I bare prøve med, og så skal I huske, at det er... Det er ikke det negatænder, det her, det er lavet af. Dejlige negatænder, så der er ingen problemer der. Og ja. Så. Vi har da bare at sige tak for dig, og have en dejlig eftermiddag, eller søndag. Hvad siger du der? Hahaha. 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 Hahaha.
nogen, der har gået og mere planer. Men det er rigtigt, det er dog sandt.